er noget helt specielt, men de fatter det ikke. Hun er stærk og stolt, så hun gemmer det væk. Hvor går de knuste gerne munde? Alle de glade mennesker, de synger af julen og hjernenes fest. Og det eneste, man ønsker sig, er en chance til. Sig du vil, og bliv os mig en vinternat. Jeg vil ikke om nemmer, bare sig du ser mig. Mange føler sig mere ensomme i julen. Vi tæller derfor ikke alle ned til det samme. Køb årets kalenderlys med 25 dage, og støt Folkebevægelsen mod ensomhed.